Åh, skatter G's. Velkommen til Minecraft episode. Nej, Minecraft med DJ Krille sæson 1 episode episode 44. Er vi kommet til, og sidste gang var vi med nede og mine alt det her shit. Og det tænker jeg bare, at det er noget vi går videre på, at mine videre. Jeg tager lige min shit her. Jeg har også fået lavet mig et nyt svær siden sidst. Det sidste vi havde, det var jo enchanted. Så det her jeg har fået lavet, det er ikke enchanted, fordi det har jeg bare lige lavet sådan. Men sorry, det er lige noget I nok, det har I nok ikke set. Men yeah. Jeg skulle bruge et. Så yes. Og der. Wow. Okay. Lad os se, vi har ikke noget vand. Fuck, jeg skulle have taget det der, der var der. Vand. Hvad fuck. Vand, hvor finder vi sådan noget hen? Ikke den vej. Vaza, og der er jern deroppe. Jeg vil lige tage det med. Vi skal bare finde noget vand, så vi lige kan... Det ville være dejligt, så vi lige kan komme rundt her. Og finde nogle diamonds, ville være nice. Så der har vi også noget lava. Og der har jeg sikkert været... I don't know. Tænker bare, siden der er obsidian, så tænker jeg, der har jeg nok været. Fuck. Nej. For fuck's sake. Okay, den er væk nu, den der var der. Det var lidt crazy. Nå. Jeg vil meget gerne finde noget vand, fordi det er ikke så sikkert det her. Den der også. Åh, mere jern. Sygt. Det er også godt, vi finder så meget jern, fordi vi har brugt fucking meget sidste gang på det der rail-system. Så det er godt, vi lige finder. Det er pis nice. Pis godt. Vand, hvor fuck er du henne? Her har jeg engang været for længe siden. Ved ikke, om I kan huske det. Men jeg døde hernede. Tragisk. Nok alligevel. Og jeg tænkte egentlig over, fuck, vi har meget kul alligevel. Hvilket jo også bare er super godt, fordi det skal man jo, det skal vi jo bare bruge. Så det kunne også godt være, at vi lige skulle samle mere kul. Og I må da gerne komme med nogle forslag til, hvis jeg skulle installere nogle mods. Nogle mods til min Minecraft. Jeg skal nok snakke lidt højere. Men I må da gerne komme med nogle forslag, hvis I har en eller anden ordentlig nice mod til Minecraft her. Så fyr den dernede i beskrivelsen. Så ser vi på det. Og så jeg skal lige se en ting. Hvor fuck er det nu, vi ser det indstillinger. Og den er på normal, okay. Jeg synes bare ikke, der er nogen monster, men det er jo selvfølgelig også rart nok. Men den er på normal. Dejlig meget jern. Vi leder efter vand, og hvad finder vi? Jern. Fuck, hvor godt. Skide godt. Der er også redstone. Og lava.
mere redstone. Guld også. Nice. Hvad med nogle diamanter? Hvad med nogle diamanter? Var det ikke noget med? Var det ikke noget, vi kunne klare? En gang diamanter lige finde. Det ville sgu være meget nice. Jeg er nede i 11. Så der burde være diamant. Der er i hvert fald redstone. Kul. Wow. Ingen diamanter, seriøst. Hvorfor er der ingen diamanter? Sådan der. Nå, det var det lidt nederen. Nå da. Der er guld der. Og vand. Yes. Lad os lige tage guldet. Først. Wasser. Åh, bare vi ikke skal... okay, super nok. I hope so. Okay, vi skal nok pænt højt op. Vi kravler op af vandet. Og jeg vil gerne have det. For fuck's sake. Uff, er der ikke noget... Okay. Hvad fuck vil jeg gøre? Jeg vil gerne sætte en blok. Yes. Sådan der.
Fuck det. Hvor lige en, der skrev på fjesen. Facebook. On the iPad. Gold. Og lapis. Ah shit, stop det der vand. For det er kriminelt. Sådan der. Lapis lazuli, voilà. Sådan der, så har vi sådan en lille travel. Så kan vi lige smutte over her. Jeg skal lige have lavet lidt mere fakkel. Sådan der, så laver vi lige 64 fakler. Skide godt. Der var lige noget iron, jeg så der. Boom, iron, du. Holy shit, holy shit. Så fuck yeah, det var nice. Jeg synes lige, vi skal snakke om en ting, fordi at solformørkelsen har der været i dag, fredag den 20. marts 2015. Og det må jeg godt nok indrømme, det var sgu lidt en skuffelse, du. Fordi at her i Nordsjælland, begynder jeg at snakke med den mærkelige fynbo eller sådan videre og sådan. Nå, men her i Nordsjælland, der der var det pænt nederen. Fordi at der var total overskyet. Så det var pænt nederen. Og ja. Så kunne vi bare ikke se noget solformørkelse. Hold kæft, det var jo. Fuck, det var nederen. Jeg var pisse nederen. Jeg synes, det var nederen. Så. Og det var pisse koldt. Hold kæft, det var koldt i dag, man. Vi stod udenfor, sådan der ved ved den der 10.50 eller sådan noget. 10.40 eller sådan noget. Men vi gik derud sådan et sted, hvor vi stod. Så gik vi derud sådan 10.30 eller sådan 10.48 eller sådan. Nej, sådan 10. Hvad sagde 10.25 måske. Så gik vi derud, og så stod vi sådan der et kvarter og ventede på, at der skulle ske noget, og så skete der jo ikke noget, og så ventede vi. Jeg tror, vi stod ude i kulden i sådan der 20 minutter. Fuck, det var koldt. Specielt fordi det blæste og sådan noget der. Det var kun 6 grader eller sådan noget. Og det var pænt koldt. Så det var ikke så sjovt at stå ude i den kulde der. Boom. Så yes. Det var pænt nitte. Og så fik vi ikke engang nogen solformørkelse at se. Det var også pænt nederen. Så, ja. Så, men der var også der var nemlig også andre ude, sådan der hvor vi var. Der var der sådan andre ude og se på den der solformørkelse. Og de så heller ikke noget, fordi det var overskyet. Så det var pænt. Mærk nederen.
og ikke at skulle se en solformørkelse. Men da jeg op på op på Færøerne, der var den sgu da pæn total. Det havde været fandme ret. Altså der var det meningen, at der var total solformørkelse. Så det var ret nice for dem. Men der var sgu også lidt overskyet derop, så det var også lidt synd for dem. Men så har det jo også været på, at man kunne se det op på Island og i Svalbard, som fucking ligger nordpå. Oh my god, diamant. Nå, som ligger... Nå, siger jeg bare. Nå, diamant. Fuck, hvor nice. Men hell yeah. Men det ligger pænt nordpå, så det... Men det er jo klart, det er jo klart. Og der har man også kunne se det totalt solformørkelse. Men man har også kunne se det herhjemme. Hvis nede i Syddanmark, altså nede ved Lolland og Falster, og over i Jylland, i Sønderjylland og sådan, i Esbjerg, og så syd for Esbjerg, dernede i Sønderjylland og sådan noget, i Syddanmark. Og senere hen har man også kunne se det op i Nordjylland og sådan noget der. Men det har været pænt skyde, og en pæn, pæn nederen dag til at se solformørkelse på, fordi det var så skydet. Så det er rigtig træls, specielt fordi jeg har aldrig oplevet en solformørkelse før, så det var... det havde været pænt sjovt at se, men ja. Øvbøv. Det må sgu blive en anden gang. Det er vist noget med, at i... 2021 eller sådan noget, så kan vi se en igen. Men også i 2016 her næste år, så er der en i Indonesien, der skulle være total solformørkelse. Så kan man jo rejse til Indonesien, hvis man synes, at det kunne være fedt at se. Men i 2016. Ellers så må du vente 6 år, så er der en mulighed for at se det herhjemme igen. Hvis det er godt vejr. Oh my god, flere diamanter. Holy shit. Fuck, hvor nice. Fuck, hvor nice. Fuck, hvor nice. Fuck, hvor nice. Holy fuck. Det har vi altså også brug for. Diamonds. Diamanter, ole. Diamant, ole, ole, jo. Så lad os... Hvor var det noget? Jeg skal fandme have enchantet en Fortune 3 pickaxe. Fuck, det vil jeg gerne have. Nå, indtil videre, så må vi jo bare... Mine det så det er, men hvad får vi? 12 diamanter, holy shit. Fuck hvor nice, det er fandme luksus, det er fucking luksus det her, man. Fuck det er luksus. Yay. Så det var jo sådan det var. Så bedre held næste gang, man får muligheden for at se en solformørkelse. Det vil fandme være nice. Det kunne jeg godt tænke mig. Solformørkelse. Lulu. Fuck det der. Lad os tage det. Til gengæld, fuck det der gravel. Hvor fører den der vej? Den fører... der skal vi ud bagefter. Shit. Men jeg vil lige tilbage for at mine noget mere. Som var herover. Sådan. Tager lige det der redstone om lidt, 2 sekunder. Bare gerne lige have få sat det her shit. Og så muligheden er, så man ikke kan ryge ned i det der lave. Der er fandme masser af redstone, hvis det var noget, man skulle bruge. Så lige tage en gang kul. Kul, hvorfor ikke altså? Det er sgu meget godt at have. Det er kul, ikke? Og lapis. Kul, det er også XP. Oh, damn. Så, yes.
det der kul. Woo! 67. Ej, hvor er det fedt, vi fandt alle de fucking diamanter. Nu kan vi ikke ryge dernede mere, uden vi dør. Altså, vi kan godt ryge dernede, men vi dør ikke. Der. Source block. Ja, du. Så er der redstone, du. Redstone for alle pengene der. Det er pænt irriterende, det der. Kan vi lige sætte der og der. Sådan der. Det der rest. Nej, fuck fake. Det der vand, var det jeg prøvede på at sige. Der var det her. Oh my god, der er flere diamanter derovre. Nice. Er vi bare lige heldige med diamanter her, eller hvad? Men det synes jeg fandme er i orden. Fuck, der er meget redstone. Shit. Slap af, G. Og det værste er redstone, hvad fuck. Fuck. Nå, men vi tager det alligevel. Fordi at jeg får XP. Og jeg vil godt have XP, fordi jeg skal enchante en level 30 Fortune pickaxe. Det vil jeg meget gerne have. Så. Men ellers så, ja. Men jeg tror ikke, der er mere at sige til det der solformørkelse noget. Men hvis I, har en video af solformørkelsen, så må I da godt smide den ind på YouTube. Det kan da være meget sejt at se. Og så smide et link ned i min, ned i beskrivelsen her på en eller anden video. Så kan I smide et link til en video, hvis I med solformørkelsen, der var i dag, den 20. marts. Og når I ser den, jeg ved ikke, hvornår den her video kommer ud, men jeg optager den den 20. marts. Fuck, der er, oh my god, der er fucker meget redstone. Jeg tager lige det her, og så går jeg så over og miner de diamanter, det gider jeg sgu ikke til at vente længere på. Fuck, der er også meget jern. Diamanterne derovre. Vi tager dem lige om et øjeblik. Jeg vil bare gerne lige have minet det her først. Fordi jern, det skal vi jo også bare have fucker meget af, altså. Kul kan vi jo lige tage lidt af, altså. Men ja. Hvis nu man var to, så havde det været nemmere at mine. Fordi så kunne man have gjort det hurtigere. Men sådan er det jo. Når jeg er alene, så må det jo bare tage den tid, det tager. Og det er også derfor, jeg ikke
Altså, det er derfor, at episoderne bliver sådan 25-30. Nogle gange. Altså, det er derfor, de bliver den længde, cirka. Så jeg, altså, jeg har ikke sådan et fast tidspunkt præcis altså, for eksempel, jeg har ikke, altså, når den præcis er 27 minutter, så stopper jeg. Det er ikke sådan. Jeg har ikke et fast tidspunkt på, hvor, når jeg stopper. Men ja. Men tårerne, det er du. Sådan der. Bum. På jagt efter, eller på jagt. Fail. Hente diamanterne. Du. Efter vi har minet det her jern. Og minet jern. Så yes. Spændt på, hvor mange diamonds der er derovre. Hvad tror vi? Altså, jeg kan se to. Det er, hvad jeg kan se. Men der må være flere end to. Der bliver jeg lidt skuffet, hvis der kun er to. Men hey, fuck, vi har meget redstone. Det er bedre end ingenting, jo. Ah, der er... Shit, der er flere. Det er nice. Ud med det der, ud med det der, ud med det der. Okay. Der og der. 17 diamanter. Holy fuck, hvor nice. What the fuck, man. Det er seriøst, det er pis godt. Diamanter. Love it. Oh, det var ikke meningen. Ej, hvor er det godt. Vi elsker diamanter her. Så skal vi lige have mere jern. Fuck, hvor har vi meget jern, mand. Hold kæft, mand. Så gutter, så har jeg også startet en ny serie på min kanal. Det er jo Tag It. Og det håber jeg også, I kan lide. Det er jo lidt mere avanceret end Minecraft. Altså, Minecraft, det skal jeg også snart til at have afsluttet. Fordi, altså, hvad er der? Der er klar Ender Dragon, men ja, altså. Der er sgu ikke, altså, der er sgu ikke så meget at lave. Det er derfor, jeg gerne vil spille Tag It. Det er fordi, der er maskiner, man kan lave, og der er alt muligt andet, altså. Så det synes jeg bare er fucking fedt, så. Men jeg ved heller ikke, hvor meget, hvor lang sæsonen af Minecraft bliver. Oh, dungeon. Get wrecked, nu. Chest. Okay, en uødelæggelig træ og leddyrene. Så har vi noget. Leddyrenes banemand, okay. Så har vi to navneskilte. Kan vi fyre ind der. I stedet for den her ben. Åh, jern. Shit. Åh. Sadler. Hvede. Yes. Men jeg ved ikke om det snart er ved at være tid til at sige tak for at I er med. In the days episode. Og ja, det har været en god episode, synes jeg. Synes vi har nået nice, og vi lige afslutter. Afslutter med en dungeon at finde. Det er jo bare altid nice.
Så det er jo bare fedt, altså. Men ja, jeg ved ikke, I må meget gerne lige, hvis I vil, det er jo ikke noget, I skal. Men hvis det er, så I kan også skrive noget i kommentaren, bare lige skriv, om I så solformørkelsen, eller om I ikke så solformørkelsen. Og hvis I så, sådan, om man kunne se den tydeligt, eller om der var mange skyer i vejen og sådan noget. Eller om I overhovedet ikke kunne se den, så... Det kan I lige skrive ned i kommentaren, eller så kan I sende en videobesked. Yes. Så jeg tror bare, jeg vil afslutte den her ind og sige mange tak, fordi I sidder med i dagens episode af Minecraft. Minecraft-episoden. Jamen, det er det jo. Nå. Minecraft-episoden med DJ Krille. Og jeg håber, I har nydt det. Og I vil smage på tingene, jeg har skrevet. Eller sagt, spurgt om. Så yes. Jeg tror bare, jeg siger... mange tak for, at I med i dagens episode af Minecraft med DJ Krille. Peace out. Vi ses i næste episode. Peace out.